Så er det Katarina, der rider her. Sidste ekvipage er på banen på Søborgård, og der var en fejl på Fredensborg Humlebæksbanen. Og en hest, der synes, det var dens tur til at ride. Ja. Hvad laver hun? Allan, du må ikke holde den sidste hest. Hun har været nede og rundt dernede. Ja, det er nummer 2, han gør det. Han er anden gang, hun var nede. Så fik vi Søborgård i mål med en lille overtrædningsfejl. Så er det Katarina igen. Vi har sidste ekvipage på banen fra Søborgård, og nu også fra Fredensborg Humlebæk. Så flot. Sådan, så fik vi stille og roligt Søborgård i mål, og vi har sidste ekvipage fra Hesselrøde på banen. Fredensborg Humlebæk er i mål, og en lille fejl hos Hesselrøde. Så er Søborgård i gang igen. Sådan. Nej, de ser ikke anden. Fra nummer 43, som er på i sæden, der er der privathus længere ned ad vejen. Nå, jeg er på 3. Ja. Nej. Jo. Kejser Amalie. Og sidste ekvipage er nu på banen fra Hesselrød. Det her skolen så lige op på 460. Og fra Fredensborg Humlebæk. Og der er kæmpe sprag nede. Nå, må man godt gå hen med den? Ja, ja. Alle tricks gælder. Okay. Jeg troede, man skulle ride. Så har vi Hesselrød i mål. Fredensborg Humlebæk på vej mod mål. Altså. Ja. Og ikke ind. Så er Fredensborg Humlebæk i mål. Ui, ja. Sådan. Ej, øv. Åh. Ja, det er... Okay. Okay. Ja, jeg så ham også starte. Hvad? Kan du snakke? Så har vi sidste ekvipage fra Søborgård på banen. Så Katarina, så må du lige sørge for, at de indhenter lidt her. Ja. Fuld fart frem. Over på den anden side. Over på den anden side. Ja. Sådan, Katarina. Hej. Hvad så? Er I klar? Så fik vi også Søborgård i mål. Så skal vi have holdene til at bygge plads her i surprisen. Vi skal have Hesselrød på bane 1, Søborgård på bane 2 og Fredensborg Humlebæk på bane 3. Godt, Katarina. Så er bare hjem i galop, Katarina. Og så er Søborgård i mål. Så. Ups. Hvor står Lise henne?
hvad så, Amalie? Fejlfri, men det er altså dejligt, at hun har lavet det hele fejlfri. Ja. Selvtillid af det. Vi har sidste ekvipage. Halvvejs op på banen fra Fredensborg Humlebæk. Og så har vi en rytter fra Hesselrød. Den sidste ekvipage på vej op ad banen. Og Fredensborg Humlebæk retter lige en fejl. Og er Så på vej tilbage. Katarina. Kom så, Katarina. Og hold da op, så kommer Hesselrød først. Og Søbergaard har i mellemtiden også fået sidste ekvipage på banen. Og Søbergaard kommer nu ind på banen, og det viser sig, at der var en fejl på Hesselrøds bane, så i mellemtiden er Fredensborg Humlebæk kommet i mål. Så rækkefølgen blev altså Søbergaard, Fredensborg Humlebæk og lidt